Vores barnebarn Elias havde et års fødselsdag mandag den 6. november 2023. Fødselsdagen blev afholdt lørdag den 4. november 2023 i Rørvig. Hvad er det ikke svæve for mig? Hvad er det ikke helt? Jo, det er sgu så. Er det lidt koldt, eller hvad? Jeg skulle ikke sige noget. Ja, vi har også pustet her godt op, men jeg synes, det er fandt bra. Skat? Ja? Vi har et problem. Vi har et problem. Det jeg ved ikke, om den er kold, eller hvad det er. Den er kold? Skal jeg ikke være varm? Fint ballon. Ikke? Så er vi alle sammen blå. Du er blå, og jeg er blå, og ballonen er blå. Ikke? Den skal ikke være det her. Ej, yes. Den der er noget lettere materiale, så den skal nok komme over flyet, tror jeg. Det er den, der lavede lidt af folie der. Der er lige for tunge. Jo, det er sjovt, synes jeg. Ja. Er det den også folie? Og jeg er større. Det kan være. Det er dumme metal, de skal jo meget være større, for det fungerer. Nej. Ja, der er mega stort. Jeg er helt vild med grunden. Ja. Er det ikke bare flot? Jo. Jo. Det er også det udsigt der med den skole og med, ikke? Hej. Nikolaj. Ja, Sten. Hej Sten, Mikkel. Du må være Mikkel, ja. Hej. Ja, Sten. Hold da op, nogle pakker. Vi kom langvejs fra. Ja, for søren. Det skal jeg lige love for. I dag er vi på Amager. Nå, okay, så jamen, man slår jo også ind i håndtaget. Tror du ikke, du kan sidde her? Ja, det må vi gerne prøve. Det er helt okay. Jeg kan lige sige, at vi kommer og siger, at vi er glade for. Jeg tror på de værste steder ude i København, der kan man så finde et billede af mig. Nej. Der skete så heller ikke noget.
hun, jeg tror hun først, hun blev billig øret, tror jeg, ellers så skete der ikke noget. Ja, okay. Men det var også hende, der lige pludselig... Ja, hun havde lidt tider. Ja. Ja. Jeg synes, hun var den skønneste. Det var hun. Det var hun også. Det var hun også. Ja. Ja. Jeg tror, jeg har lært, at jeg skal ikke have nogen hunde, der skal opdrage sådan meget. Bliver den større end det der nu? Ja, det gør han jo nok, altså fordi de vokser indtil de er 10 måneder. Nå, nu er det så lidt kun. Det er sjovt, at jeg bare kan lide spædbørn ligge på ryggen, så binde sådan to hækkeblommer til deres fødder med snore. Sige det på, at de sparker benene. Det er skide sjovt. Ja, de synes, at de skulle være sammen med en hund, en nærbror, der har. Han har været meget stille, han gør ikke rigtigt. Ja, nej. Nogle gange tror jeg, at han ser spøgelser, og andre gange, så er det fordi, jeg har nogle underboer. Og hvis de rører lidt på sig, så... Så det er bare sjovt. Ja. Det er kun, hvis han føler, at han ligesom skal beskytte. Ja, hvad er det for noget? Chavi. Ja. Hvad er det for noget? Det er bare sjovt. Skal der lukke mund, skal jeg? Ja, puha. Ja. Så bare en hund til plan B, Mathias. Skal hunden køre træt og lige? Skal køre træt? Det er ret dejligt. Det er sjovt. Det er sjovt, hvor? Oj. Det er derfor, du narver af dig. Jeg har lige spurgt. Jo, I skal. Nej, vil du skåle, eller skal vi drikke lidt? Ej, må jeg holde. Jeg tror, det er 1960, eller hvad? Ja. Jeg spiller ikke. Det gør jeg ikke. Den er skidt, ikke også? Wow, det er din. Okay. Ja, kom over, børnehave, Allan. Jo, det må vi ikke. Jeg håber, det smager. Jeg har ikke smagt på det, så vi krydser lidt fingre for det. Der er noget and i noget rispapir stegt. Det kan godt være lidt fedtet, fordi det er sådan stegt, ikke? Og det spises med mango, så er der sådan en lille sovs. Eller sovs, der hedder det. Dyppelses halløj. Sur sød sovs og peanut butter. Altså, man kommer ikke det hele på en gang, ikke? Men altså, det er sådan lidt disgusting. Så er der noget kylling. Det ser brændt ud. Det er ikke brændt. Det er bare en marinade. Så er der noget, der hedder tepsi, som er en arabisk ret. Og det er sådan noget hakket kød, stegte kartofler, aubergine, rød peberfrugt og så en slags sovs i, ikke? Flødekartofler. Og tepsi, det spiser man med de hvide ris, som er... Hvad er det nu, det hedder? Det man... Charia, som er en eller anden arabisk ret også. Det spiser man med. Hvor kylling, det spiser man med de grønne ris, som er... Det man bagella, som er grønne ris med hestebønner. Det lyder helt dårligt. Men det smager godt. Det lyder sådan helt bra. Så er der noget salat til. Og noget vodak, som er en slags samosa. Minder lidt om det, med kød i. Og så er der en salat, så... Jeg har ikke lige kunnet lave mere. Og så er der hummus og oliven. Velbekomme. Værsgo. Til Toni. Jeg kan jo ikke lave alt her. Nå. Velkommen til ikke min ret, eller hvad venter jeg? Jeg er ikke helt sikker på, at det er
Er det galt? Fordi du også er en lille startsvig. Så er jeg glad. Altså nu prøver jeg at bruge, så vil jeg godt tage yoghurt. Jeg glemte altså lige at tage yoghurt til det grønne ris. Det skulle man lige. Hvad? Og hvad for noget? Ja, yoghurt til det grønne ris. Ja, der mangler også mad her, så vi skal have noget mere. Ja. Så jeg går ikke sulten hjem i hvert fald. Altså, mener du det, Mathias? Ja. Skal vi ved? Jeg tror ikke. Hvad? Det bliver rigtig en dag, men jeg er altså ikke så rigtig. Det er ikke godt nok. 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 Jeg sagde allerede, da jeg fik barn nummer 1. Hvis jeg bare nu går ind, så skal jeg sætte. Ja, ja. Skål, vil du have? Vil du have en lille mor og lille søster? Hej, hej. Ej, det er præcis. Tak til dig. Det er det kloge hold. Lige på det kloge hold. Jeg kan bare ikke se noget. Jeg bliver fedt med blændet. Det er Monisa, kan vi se. Monisa, den bruger på toppen. Skal jeg tage det ind? Ja. Nå, jeg skal lige have min telefon. Ej, hvor er han træt. Hvad hedder det? Du må kunne bruge et papir. Det er min skæld. Det kan ikke køre efter. Men du må tage flere ting. Okay. Og I må gætte så meget, I har lyst til. Ikke I andre. I skal tage stille. Er det forstået? Eller så er det minuspoint, vi kører. Jeg har et spørgsmål. Vi siger, at den får en hul. Ikke? Du må selvfølgelig ikke skrive hul. Men må du gerne skrive wuff wuff? Du må ikke skrive wuff wuff. Du må kun tegne hul. Ikke noget tekst. Okay. Ikke noget tekst. Ikke noget taget op. Nej. Okay. 2 sekunder. Jeg skal lige have alarm på. Vi går 2,5 minutter, det er færdigt. Jo, vi har 2,5 minutter, så derfor begynder jeg med at tegne. Ja, du tager den lige, læser den lige, og så går du okay, så tegnet over. Så siger du, når du er klar. Okay. Jeg skal give det, det som bare næste. Hun tegner, men så er det næste her. Ja, det kan bare flyve ud. Okay, sygt. 3, 2, er du sidst klar? Mm. Ja, nu. Og I må godt give. En mand. Et ord. Ja, et ord. Et ord. Nytårsforsæt. En måne. En sol. Vintertid. Jeg må godt sige ja, når jeg kan godt sige, jeg må bare ikke sige, hvad det er. Ja, ja, vi kører videre. Jeg kan ikke se den. Hvad fanden er det, der hedder? Der er et ord for, når man kommer ind i et år og sådan der. Sol. Måne. Vintertid. Goddammit, mand. Hvor meget mangler? Solværv. 1 minut og 20 sekunder. Altså, jeg må kom, gæt noget, mand! Jeg tror, mand! Så
nytår er rigtigt. Ja. Du må altså ikke snakke. Ja, du må ikke sige, ja, du må gerne spørge sådan her. Okay. Ja. Trækker lidt på det. Nytår er rigtigt. Som noget med måned plus måned. Hvad fanden bliver det? Det er lige med solen. 56 sekunder. Jeg synes jo ellers, at det var super godt tegnet. Kom så, Camilla. Nytårsforsæt, nej det var det ikke. Nytår plus måned. Så er der 30 sekunder tilbage. Monisa, kan du tegne noget andet end måneder? Så må jeg komme med kommentar, Monisa. Ja. Kan du tegne noget andet end måneder, som minder om det? Hvad hører du med til? Ej, nu, okay, jeg tisse. Jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal. 14 sekunder. Var det også, tænker jeg? Nej, det er også bagefter. Det er til at tegne. Vi får nyt. Ja, nyt år. Ja. Det hører godt til tegnet der. Nej, det er ikke. Nej, det er ikke. Nej, det er ikke. Har I talt sammen? Ja. Okay. Vi er blevet enige om, at det er nytårsaften. Ja. Nej. Ja, tak. Det var så nemt. Det er ikke. Det var lige til om dagen. Så kan man selv række hånden op. Når tiden går, og så vælger man den. Ja. Ej, så kunne vi begge to i sekundmæssigt. Ej, det skulle da for meget. Ej, det giver mening nu. Ja, kom så. Og jeg vidste simpelthen ikke, hvordan det er. Ja, kom nu. Det var godt. Lille viser, at jeg skal vise sig af morgen eller nat. Og det var også Tak, tydeligt. Og husk at have fantasi, og ikke sidde fast. Bare hvor det er, jeg har for det skal være det, der bare sille bananer, så får du ret på et eller andet. Så er du ret, og så bare blive med sin snak. Ikke holdt pause. Klar, ja, du siger til, når du er klar. Jeg skal lige læse det igen. Jeg glemte det. Okay. Okay, klar? Ja. Yes. Juletræ. Juleaften. Hvordan kan man sige? Du kan lave plus og sådan noget. Så hvad forstod du? Juletræ. Du skal tige stille. Nej, du må ikke sige noget. Du må kun sige stille. Ja, juletræ. Jeg kan bare købe grantræ. Et træ. Okay. Nej, det må du ikke. Jo. Nej. Nå. Du skal bare tage. Træfældning. Hvad er træ? Julekalender. Ja, tak. Ja, skide godt. Og det var det. Der var jeg stadig et stykke tilbage. Mikke, vil du op og vores hånd? Sten, du er i gruppe med dem, og nu finder jeg... Hvad? Jeg synes, den er skiftet ud lige siden jeg startede. Det kan jeg godt forstå. Nej, du kan ikke starte, men skal du have derude lige siden. Nå, men jeg trækker en eller anden herfra, så er det en fra din gruppe, der kommer op, og det er kun din gruppe, der må gætte. Og gætter de forkert, eller ikke til tiden, og ikke kan gætte, hvad det er, så går den videre, men du må ikke sige, hvad det er. Okay? Hvis det er dig, der er heroppe, og du ved, hvad det er. Det er godt, jeg er gammel, ikke? Jeg skal have det to gange. Du må ikke sige, hvad det er. Du må kun sige ja eller nej, og så skal du tegne det. Okay, så lad os se, om hvem det er, det så bliver. Bare sig det mig. Det er godt nok. Okay. Så Sten, kan du sætte dig herovre, du skal gennem. Okay, tag på den der side, så vi kan se det. Jeg må godt med gennem det samme. Du skal sætte dig her. Jo, hjælpløs. Jeg skal også lige se, hvad det er. Tag den mindste. Er det ikke rigtigt? Måske mindre over. Ja, det. Ja. Trækker du? Hvor
sagde det højt. Ja. Ej, du siger til, når du ser ikke glad ud. Det kan jeg ikke. Gør dit bedste. Vil I stå et sted, eller? Nej, det er okay. Okay. Nej, 2 sekunder. Jeg skal lige gøre det først. Ej, den leg skal vi lege derhjemme også. Ja, det griner. Klar? Ja. 1, 2, 3 nu. Begge vil blive rigtig glade. Det er en mand. Sommerpul. Ikke. Oh, jeg skal lige tage det ringe om. Hvad var det? Hvad sagde du? Hej, hej! Ingen! Hej, hej! Ingen! Jeg skal have tiden, der må lave. Jeg siger bare, at jeg siger det i mit ansigt. Allerede. Jeg siger bare, at jeg var nemt. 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 Jeg Jeg har fået på det. Bare få den op, så den kan bruge sammen. Den er der. Jeg skal fisse over. Hey, Jeg siger ikke noget, men jeg håber bare, at vi kan gætte. Er du klar, Mikkel? Okay. Yes. You got this! 3, 2, 1. Jeg kan ikke sige. En mand. En person. Et ansigt. En bamse. En hund. Du råber bare ordet op. Det er virkelig så. Om at det der lyd, der bliver lavet tutu. Jeg har ikke lavet noget. Pas på. Jeg har ikke lavet tutu. Ja, men det er kun dem, der må snakke kan. Det er et eller andet dyr. En kat. Et spindyr. Et chabi. Chabi. En chabi. Det er en hund. Jeg lader en minut tilbage. Det er ikke en hund. Nej, en ko. En meget tynd gris. En van. Med ben. En rev. Et smil. Er det tænder? Det er noget med et dyr. Dyrehaven. Zoologisk have. Yes. Ej, det er faktisk meget. Jeg var lost der. Du ville have været smart. Ja, ikke? Så skulle du bare have sagt ja til. Men Sten, du er på det der hold. Det ved jeg godt, men nu er det her, der er bare en plads ledet. Ellers så skal du flytte, eller også skal du sidde på mit skød. Ja, bare sidde der. Ja. Der er så 2 ord, man skal give det. Der er 2 svar. Ja, der er 2 svar, så begge svar er rigtige. Så. Okay, kom så. Er du klar? Ja, ja. 1, 2, 3, og nu. Stop. Vær grig. Den sted noget. Basketballbane. En bil. En drone. En drone? Ja. Du har forstået opgaven rigtigt. Okay, det er et menneske, en person, en klovn, en nisse, en konge, h-
Flere personer? En par. Okay, det er flere personer. Det er en fest. Danser det rundt om juletræet? Det er fedt, det tager det. Der er en gøng legeplads. Er det en legeplads? Ja. Hvor der er barn. Børnelegeplads, børnehave, vuggestue. Ja, den er god kæft. Børnehave, vuggestue. Tak. Jeg går lige til at tænke gode. Tina, og jeg har bare et spørgsmål. Jeg har bare et spørgsmål. Hvad fanden er det der? Jamen, du synes, hvad er det der? Det er snorkamp-sætter. Nå. Jeg har lidt gammel sætter. Men det var godt, Tina. Godt med gyngerne i hvert fald. Ja, ikke? Ja, gyngerne havde vi, jeg ved ikke. Gyngerne kan man genkende. Der sagde du også. Ja, der sagde kongsen. Ja, jeg kunne se det. Sten, sten. Men 2 sekunder, skat. Jeg skal lige gøre tiden klar. Du siger til, hvis du føler dig klar. Jeg kan ikke gå uddannet. Jeg kan ikke åbne. Der var en, der har sat en godt fast. Okay, klar? Ja. Ikke sige noget. Ja, ja. Typisk. Så, start. Typisk. Det er jeg, der må gætte. Himlen. Var det en fugl, stjerner. Der? Galakse. Bare tegn. Jul. Ej, du sidder sammen. Jeg ved ikke det. Tænk dig. Fly. Lad dig ansigt. Du kan jeg synes, dit ansigt er din. Måske. Der er cirka 1,5 minutter tilbage. Sig noget, Sten. Ja, jeg har ikke nogen idéer lige nu. Himlen. Hardis. Helvede. Altså. Ja, du skal bare blive ved med at gætte. Ghostbusters. Yes. Har brug for hjælp, Jojo? Må jeg hjælpe? Ja. Eller det synes jeg ikke engang, du må faktisk. Fordi de altså, andre, det er en 11-årig mand. Ej, men vi har andre, der ved, hvad det er. Der er ikke noget, jeg har lige sat den på pause. Et bjerg. Er det puslespil? Lige præcis. Oh. Ja! Det var det. Det er okay. Hvad fanden kunne du gætte? Så hvis vi andre kan gætte det i puslespil, så er det jo ikke fordi, at... Hvordan fanden var det i puslespil? Det er et puslespil. Det brækker. Det brækker jo. Kvinde. Langt hår. Kærester. Bordtennis. Bordtennis. Nej. Bat. Det har vi. Det er så rent. Nå, frisør. Yes. Vi er bare gode frisører. Så er du bare ventet, for nu er så skal man lige lade den tegne. Du skal lige lade den tegne. Det er fandme svært at se, hvad den røde. Er der en sur? Der er forelsket. Wow. Okay. Du skal jeg tror jeg aftalte det. Det kan gå med at tage den røde. Hvad? Skal jeg ikke forvirre Sten, vel? Lige to sekunder, inden vi starter. En kasse. En æske. En kage. Ja, tak. Jeg tager det herfra til hjem. Ja. Hvorfor?
Nu er vi lidt sværere. Ja. Ja, det siger du ikke. Okay, så Tina og Iben. Og nu! Er der nogen, der vil have chips eller sådan noget? Okay, prøv noget. Hus. Mursten. Lejehus. Der er flyttet. Flyttemand. Ja! Jeg ved, hvis jeg havde lavet sådan en her, der flyttede den. Hvad hvis vi spiller vi egentlig for bare til det her er færdigt, eller bedst til 10 eller 12 eller sådan noget? Nå, vi har også. Er klar, Jojo? Jeg var lige til. Fantastisk. Ja, ja, ja. Er klar? Ja. Nu. Nej, du slår dem ordentligt, hej. Så er det også et menneskeperson. En glad mand. Glad mand. Der skyder til en krig. Så er det shotgun? Hvad fanden? Det kan godt være, at der er ingen, der gav mig. En pirat. Pirat! Alting! Nå, picnic. Hvorfor er kæreste? Nej, han skal sige det højere. Han griller. Han tænder ild, lighter. Nej, han griller. Ah. Vin. Fuck, det passer. Vinflaske. Fest? Nå, ja. Party. Fødselsdag. Nå, nytårsaften. Hvorfor skal du ikke kunne tage først stiv, mand? Kasket. Halvandet minut tilbage. Nå. Fødselsdag. Hvad var ellers, der sammen? Er du med sine venner? Hver dag. Ude at spise? I må ikke sige noget, I andre. Så kan I lave minus på en. Lige om lidt. Jeg tager din gave til dig. Så kører vi minus på en. Kom så, Sten. Jeg er lost i øjeblikket. Hvor mange minutter har de? Han er fuld. De har pænt. Beruset. 49 sekunder. Stank stiv. Det er tro. Det er tro, stank stiv, det her. Jeg er fuld. Alkohol i mig. Ja, det er der er champagneglas i hånden på, mand. Fint glas, mand. Bonisa og... Vi har brugt lige mange runder. Ja, udover I fik ganske point. Det er fordi, I fik tur og ganske. Nej, vi har fået det. Også i forhold til det. Mand eller et dyr? Og det er en Rudolf. Ramsdyr. En spiser candy floss. En slikpind. En baby. Baby. Mestrit hår. Mandebaby. We all know them. Ja. Yeah. Voksen baby, ja. far. Er en voksen baby? En dæmon baby? Hvad fanden er det? En barnevogn? Er der noget med en barnevogn? Barsel? Nå, jeg har det. Babybarsel. Babybjørn. Shit, det er sådan noget babysprog. Babystol. Baby barnevogn. Halvandet minut. Gåvogn. Yes. Okay, godt. Det er godt, jeg har kastet. Jeg vidste ikke, hvor det var sådan der. Okay, nå, godt. Hvad fuck er god, hvor? Nej, det var bare sådan, hold den, I'm ready. Okay. Og klar. Ja. Du tager ind nu. Bjerg. Bakke. Vej. Vej. På vejen, så er der der. Flod. Rutsjebane. Vandland. Ja, er det en rutsjebane? Hvad er en rutsjebane? Nej, det er ikke en rutsjebane. Okay. Han tager ned. Kom til Tina hurtigere. Nej, det er sådan en skihop. Ja. Er det dyr, Tina? Okay. En hest! Ridder. Ridetur. En hestevogn! Nej. Hestevogn.
Kom så, Tina. Bare bliv ved med at tegne. En hestestal. En heste. Et sted, hvor heste går. Heste går, ja. Hvad fanden er det der? Det er et ansigt. Tina, jeg er fucking... Tina, tag dig sammen. Tina, du skal ikke grine. Og jeg lyder med en hest. Jeg lyder med en hest. Er det en person, Tina? Okay, person. Hold op med det der. Hesteland. Okay, kan du blive ved med den der rutsjebane og lige tegne lidt andet på den, så vi kan forstå, hvad der sker? Eller træde ned på den. Og så kør den ned. Hestetur. Og så er der flere mennesker. Heste. Hvis I siger noget, der er rigtigt, så siger du ja. Ja, er det en hestevogn? Hest. Nej. Hest. Okay. Er noget med hest? Noget med tur. Ja. Hestetur. Kør rundt og rundt og rundt. Det er noget, hesten går på. Det er den der, der går rundt med hesten. Hvad hedder det? Hvad hedder det? Ja, den der går rundt med hesten. Er det cirkus? Nej. Jeg tror, hestefører. Den der går med hesten. Ja. De er inde i sådan en bold, og så er der sådan en ting i midten, der gør, at de går rundt. Nej, det er det den? Rundt om hjemmet i gamle dage. Det er ikke også skjult. 15 sekunder. Kan ikke få noget hjælp? Derhenge? Nej, vi sagde, at vi ikke hjælper. Nej, Tina. Altså, bare der grin, og så tegn videre, Tina! En hestestand. Det er 3 sekunder. To. Tina, jeg ved ikke, hvad jeg skal tage. Hvad er sidste gæt? Hestestand. Okay, du går den videre her. I skal snakke sammen, og så bliver I enige om noget. Altså med sten. Ja. Det var en hedetur, det her. Der er to til. Det er ikke, men så er det en manege, eller også så er det ridebane. Så vi er langt, det er derfor, jeg siger det. Nej. Diskriminerende. Selvfølgelig. Nu skal jo være det. Et bord. Fødselsbord. Gavebord. Både 10 sekunder. Fødselsbarn. Tillykke med fødselsdagen. Elias. Spisebord. Fødselsdagsbord. Jeg kan ikke engang se det. Fødselsdagsbord. Hvad er fødselsdag? Der var det. Ja. Sådan. Altså, der er flag, der er børn. Jeg ved det. Jeg prøver lige at holde med det gennemord. Er det ikke sådan, at den anden står? Lyder. Er du klar? Ja, start. Juletræ. Grantræ. Juletræsfrod. Julestjerne. Julenat. Juleaften. Yes. Det er også, der var den samme som sidst. Der er en, der har lært. Den laver vi ikke til gang. Yes. Ja, nej, det hedder nytårsaften. Flymaskine. Okay, ja. Landing. Stewardess. Chauffør, eller hvad hedder han der? Fyr. Kaptajn. Nå, faldskærmspring. Job, altså faldskærm. Du skal tisse. Bungee jump, eller okay, det hedder faldskærmsudspring. Wow! Jeg tænker, den... Jeg tror, nej, det er det. Nej, det er det, så vil jeg have det på den. Ja, det er okay. Okay. Okay, det var et godt tip. Det var en... Kan jeg klare til din gruppe, Sten? 1, 2, 3 nu. En kni. Jeg må nu lige tegne. Nå ja, godt. Ej, det var godt tegnet. Ja, godt. Hvor er det? Kirkegård. Død. Mand med len. Nej. Du er poppet, jeg kan endnu ikke. Nå. Gravid. Åh, jeg er kød. Død. Dø. Dør. Forelsket. Batman. Forelsket.
forstyrrer hende. Mor og far. Nej, I forstyrrer hende ikke. Tiden skal køre, fordi de andre har gættet det. Kom nu, kør bare videre. Mor og far. Forelskelse. Kan tage bare videre, skat. Ældre. Tag en kig ting der omkring det der. Jeg giver op, det er alt for svært. Hallo, du skal ikke give op. Rejs stop. Jeg har tegnet. Rejs stop. Din tid er ikke færdig. Hallo, lad mig lige snakke. Rejs stop. Rejs stop. Din tid er ikke færdig. Tag give op. Bare fordi andre ikke kan gætte det, det betyder, at det er dig, der er dårlig til det der. Det er bare sjovt, når folk ikke kan gætte det, Jojo. Jeg har sat det på pause, så nu kører vi videre. Og så slap lidt af. Er det en familie? Hvor den er du død. Far, mor og børn. Hvor er den røde tus? Der er sgu da to. Står den. Hvor er den røde tus? Det er godt, det går med mig, der jeg har. Kan du gætte den? Den er så... Joker. Han er for ilt. En morder. Nej, tæt på. Kriminel. Fængselsbetjent. De kan lide fængselsbetjent. Hvad fuck er det? Jamen, sig mig det tilbage. Bløder. Regnmand. Bløder. Så 4 sekunder. 3, 2, 1. Sig til stedet. Hvad er det? Vi ved det. Gæt én gang, hvor I lige snakker sammen. Hvad er jeres sidste gæt her? Det er ikke sikkert, så er det der, der blev tegnet til sidst, det så jeg ikke. Altså, det var ikke en morder, men det var tæt på. Er nu, der er nogen bud? I kan også sige pas, det er også okay. Men nej, du må ikke sige det, fordi der er også nogle andre og Sandra, der skal til hjælp. Ja, det er ikke det. I må gerne gætte én gang. Bare ikke Eugene. Alle andre måde. Altså, ja. Okay, hvad siger du? Er der en eller anden... Der er noget over for morder. Det ved jeg ikke. Det er hende, der sagde det. Eller er der en superheldig skurk? Nej, det tror jeg. Jeg tror ikke, hun har ikke sådan en der fantasi. Det er ikke fantasi, hun skal jo tegne det, der står. Nej, ja, men du har ikke sådan en fantasi, der skurk. Nå, tak. Det var sikkert tænkt på. Kom med gæt. Okay, vi går videre. Selvmord! Det så går det videre til jeres gruppe. Jamen, jeg tænkte Halloween, men det er sådan... Halloween er det faste navn. Lamme død. Det er enten zombie eller Halloween. Det tror jeg. Hvor kigger du på mig? Ej, nu skal hun læse dig. Er det ikke zombie i forhold til, hvis en Halloween vil hun så ikke have tegnet græskar kun? Eller? Jo, men også det der med dø og sådan noget. Ja. Zombie, helt klart. Ja. Det er mere specifikt. Ja. Ja. Vi siger zombie. Yes! Nej, hvor fanden er han? Jeg er rigtig, du kigger på mig. Det er, du kigger på mig. Der er gravid, den der. Jeg har fået kæmpe om, det er så fint. Jeg kan også ryge mig en smøg, men... Nej, nej, det skal du ikke. Jeg skal have mere plads. Jeg har god tid. Bare mere plads. Altså lige nu fører gruppe 1. Og hvem er anden plads? Det er selvfølgelig også, fordi det kan det ikke være. Vi to står lige. Nej, vi tre står lige. Eller er det to? Ja. Okay, 1, 2, 3, nu. Verden. Badesø. Lamaer. Safari. Lamaer. Safari. Afrika. Prægen. Togskin. Nej, der er jo nogle dyr inde i. Og det er dyreshow. Cirkus. Det var ikke ligesom Safari. Det var ikke ligesom Safari. Hvordan fuck så der en? Der er cirka halvanden minut tilbage. Er de inde i buer? I cirkus? Løvetæmmer. Gladiator. Hvad sker der for at slå mere? Jeg har godt fedt. Jeg får vist det til mig.
Jeg lader folk der sætte på. Er det sådan 1 minut tilbage? De er udstoppet dyr. Hvad hedder det? Er det ikke cirkus? Jesus Kristus, mand, det var da helt vildt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg har sagt Safari. 29 sekunder tilbage. Safari. Men jeg minder lidt om Safari. Hvor der er nogle dyr, og der er folk, der kigger på. Ja, dyreskue. Skolelandbrug. Oh my god! Det gør det lige, at jeg sover her, kan jeg høre. Jeg tager op, hvis det... Safari, hvad minder om Safari? Er der en anden Safari? Det er 3, 2, 1. Stop! Hvad bliver I enige om? Is mennesker... Altså prøv at tænke lige op, og så sig en. Tænk lige op. Snak lige sammen. Fordi så går den videre til den næste, der må gætte. Ja, de har gæt. Jeg har da en regnorm i bur. Det var heller ikke sådan. Det er dyr i bur, og der er publikum. Og kylling. Nej, fordi det mindre jo om Safari, så det kunne ikke være i en dyrehandel. Ikke en dyrehandel. Mindre om Safari. Altså, vi vil også gerne hjem på et tidspunkt. Nej, det er... Jeg skal blive enig. Det er der, hvor man kan køre derinde. Det der sted. Nå, ja, hvad hedder det? Okay, du går videre, eller hvad? Ja, vi går videre. Jeg har også set den her. Okay, kan I blive enige om noget? Okay, jeg tænker, at det er zoologisk have. Zoologisk have? Nej, det er... Nej, det er... Nej, det er noget, hvor man kan se vilde dyr søde, onkel. Det her kan man også i zoologisk have. Det er det, hvor man kører det. Men vi har haft zoologisk have, husk nu det. Hun har taget hende, hva'? Er det Knudden Safaripark? Hun har taget en zoologisk have. Skide godt. Kom så. Kom nu. Er I glødet ind i noget? Okay, vent. Vældig. Du vil ikke knude vores Safaripark. Nej, det er ikke den. Det havde de andre sagt. Giver I op, eller går den videre? Nej, vi giver ikke op. De fik 10 minutter, lad os lige... Nej, altså, I har et gæt. Hvad siger nej, det er det ikke. Jo. Jeg havde så kram. Nej, hvad så? Altså, det eneste, jeg kan tænke på, det er cirkus, men det tænker jeg ikke, det er. Det er noget med dyr. Der kommer til gæt, eller hvad siger. Hvorfor er du så tegnet? Det er der tegnet. Det fandt jeg ud af, efter at trække. Det er der manege. Ja, det er der manege. Hvad er det? Det siger jeg lige om lidt. Hvad så? Du havde sagt dyreskue. Ja, cirkus, jeg er med lort. Jeg er med lort. Han har snakket op til folk, der pisse. Så nu må jeg gerne sige jeres svar. Det er en eller anden park. Ja. Altså igen, jeg sagde bare, at det kan ikke være en zoologisk have, fordi at den er taget. Det er det, jeg har sagt. Det giver ikke bare sammen. Hvad fanden er det, du har tegnet? Det ved jeg ikke. Så tænker jeg lidt. Giver I op? Også. Pyramiden 19 der. Lad os sige det. Pyramiden. Okay, er I klar til at høre, hvad der skete? Har I ikke givet op? Jeg har tegnet zoologisk have. Okay, venlig, venlig. Ja, ja, venlig, venlig. Det er jo ensomt gættet. Ja, ja, men vent. Jeg kom i tanke om, det ikke var zoologisk have, jeg havde fået. Jeg ved ikke, hvorfor jeg havde tænkt på zoologisk have. Jeg havde fået bundegård. Nej! Først, vi gætte. Okay. Er det en bundegård? Det må godt svinde mig til. Er der kagefløs? Nej, det er der. Jamen, vi venter. Vi venter på dig. Ikke særlig pres, hvor skal man den? Jeg ved ikke, om der er nok plads på den her. Er I synes, I det er færre uden sten af, eller hvad? Eller vi gerne vi har brug for dig, sten. Kom så. Vi vil gerne have Jessica. Vi vil gerne have Jessica på vores hånd.